godt sted deroppe. Det må det være røvs. Det... Og der står jeg ramt af allieret. User joined your channel. Hej så. De har bounced der. Hej Su. Hvor mange var der tilbage? 4, ikke? 4. Eller 5? 4 tilbage. Wow. Det bliver sgu spændende. Så er der final four, dreng. Hey, hvad nu? Det er jo totalt, at de kan flyve. Er det deroppe, vi skal være? Ja, vi tager centerkort her. Så der er tilskuerpladser også. Hvor mange er vi Man kan tilbage? komme 5? op på kanten. 4. 4 tilbage nu. Og så tager I en firkant hver. Som man Ja, siger. vi tager... Hvem er En Savn? Er du flise. også I tilbage? tager en flis hver. Nej, jeg tror ikke Savn har det. Var han det? Nej. Vi skal have samme afstand til kampvognen. Der er ikke nogen, der henter tog til ud sandkassen? Rolle, du skal sætte på, tror jeg. Ja, det kan jeg. Så med siden til. Ja, sådan der. Nå, det er Ja. Polle med. Og Karl er med. lidt længere frem med Det er Lavn. lige- En my længere frem. Nej. Kør fremad. Og Lavn. Ja. Hey, Drej til siden. Ja, Jeg kan jo ikke køre sidelæns. Nej, og så en lille smule fremad. Bare kør lidt my der. Hov! Perfekt. Ja, nu er jeg låst. Polle, nu er jeg kommet til at låse, hvis ikke det kommer på dig, det ved jeg ikke. okay, det kan jeg godt se, ja. Det står bare fuldstændig helt... Hvorfor trykker du bare højre mus-tast igen, og så låser mig op igen? Hvordan får jeg det væk igen? Højre klik. Højre klik. Udenfor. Sådan. Det var sgu da rundfald, hvis det var låst fast. Ja, vi er klar. Fuck, det er svært rigtig at komme. Hold fandme i orden. Jeg står. Jamen, altså, dit løb er længere væk end der, hvor jeg står. Kan jeg ramme jer? Hvad laver du, Savn? Men han er ikke på denne kanal, det er så meget savn ikke har forstået. Hvad sker der? Ja, Du får en kugle. Buddy Lando? was moved to your Savn, hold Det nu var op den, med det pis. bruger til vejstriber. Vi er i Final Four. En Velkommen. vejstriber. Spillet går i gang. Nu. Jeg tror også nok noget rigtig lort. Fy Jeg for starter så helvede. lidt på den i dag, ikke også? Jeg skal lige se, hvordan det satte lidt, men... Jeg går nok lige et par timer med den der også. Hvad? Så er der 2 tilbage. Buddy was moved out of your channel. Nu har hvad hedder han, Hunter fået æren af Hvad skal vi lave i at få finalen? sejren ned. Savn ned. Der er finale. Hvem er det? Det er... Kolden og Strome. Ja, Ja, men Nu holder Viking tilbage. hvad med de, du holder herop, og så kører de forbi nede over byggepladsen, skal du ramme den? Få et lov at køre en gang hver. Altså, kommer lidt- I kan godt se, der er 3 fliser her, ikke? Værsgo. Er der 3 fliser? Nå, okay. Ja, Jeg holder i i ja. From midten. your channel. Jamen, vi Nu er det jo kan holde finale. lidt tættere på dig, ikke? Eller vil du have helt herude? Nej, det er sådan her, vi gør. Det er finalen. Okay, dog. Så skal der være spænding på. Okay, Du rammer. Du rammer den ikke. Ja, det falder af. Men ja. Har du lat? Hvor du skyder for kort. Så skal jeg nok sige til, når du skal skyde. Det er ligesom på holdkamp med Gole. Det gør han også. Nu! Åh, du sæt på den i. Tæt på. Synes jeg på at ramme, den er ikke så stor. Nej, skal du Jeg holde tror, du meget. skyder for kort, Gole. Du skyder i jorden. Nej, det er lige en millimeter eller 2 højere op. Gjorde det igen. Hvad med de holder ved siden af hinanden til hjerner, du egentlig så du, der dør først?
Nej, ved du hvad du Tror jeg skal da. gøre? Goat, du skal lave det som løbende vildt. Ja. Prøv her. Du kører op her i midten, hvor den hvide kampvogn er lige præcis i midten her, ikke? Og så skal Polle og Viking, de skal komme fra hver sin side hele tiden og køre frem og tilbage. Så skal du prøve at se, om du kan ramme den. Den du rammer først løbende, har jo tabt. Det er rigtigt. Kan ikke skyde sammen. Det går med, at ikke har en O i. Kan ikke plukke sammen. Han toger rundt, som er en tosse. Jeg kan ikke ramme noget sådan der. Ej, det kommer aldrig være anderledes. Så man skal tage lidt dyr, hva'? Nej, det var heller ikke... Er du let? Gold. Jeg er i gang med den 7 sekunder svag. Okay. Nå, det kan jeg faktisk godt søge til i. Hvorfor fanden har jeg ikke den her på med? Sådan. Jamen, Polle! Tillykke! Tak for det. Heldig Så var jeg bastard. sgu heldig. Ja, skyd på Olle. Efter. Jeg kan ikke skyde Nej! dig. Kunne jeg køre lige det her lort her. Say hello to my little friend. Oh shit. Ja. Yay! Sådan, den ja. Er der nogen af jer, der har fået Battlefield